Velkommen til denne e-læring, der giver dig en introduktion til det system, vi i Danmark anvender til godkendelse og registrering. Vi viser, hvordan du logger på og får et overblik, opsætter indstillinger og anvender ikke til stede funktionen. Hvordan du kan se dine behandlede godkendelser og hvilke muligheder du har for at søge og filtrere i det digitale arkiv. I webportalen har du som medarbejder mulighed for at godkende fakturaer og kreditnotaer og registrere dine udgifter og kørsel. Systemet er integreret med Visit Danmarks regnskabssystem Microsoft Dynamic Now. Det betyder, at der opdateres i realtid. Det vil sige, at du altid kan være sikker på, at data er opdateret i begge systemer. Du skal være oprettet med din mailadresse og aktuelle rettigheder for at kunne logge på webportalen. Du kan tilgå systemet fra din PC, tablet eller smartphone. Skriv www.continiaonline.com i din browser og indtast din mailadresse og den kode, du anvender, når du logger på din PC. Du kan vælge Remember Me og dernæst Sign In. Hvis du har problemer med at logge på, kan du henvende dig til intern IT. I den øverste menu kan du vælge mellem køb, som bruges til at godkende fakturer og kreditnotaer, og expense management, som bruges til udlæg og kørsel. Du ser dit brugernavn og det regnskab, du er logget ind med. Hvis du har adgang til flere regnskaber, kan du skifte ved at klikke i feltet og markere, hvilket du ønsker at arbejde i. Klik på tandhjulet for at åbne indstillingerne. Når du går på ferie eller i øvrigt ikke er i stand til at godkende dokumenter, har du mulighed for at sætte videresendelse op, så en kollega kan godkende for dig. Indtast hvilken dato du ønsker at videresende fra og til, og hvem du ønsker, der skal godkende i dit fravær. Vælg knappen Gem. Du har også mulighed for at ændre sprog. Jeg prøver her at vælge tysk. Jeg klikker på German og Gem. Jeg ændrer tilbage igen. For at se de fakturer og kreditnotaer, du allerede har godkendt, kan du vælge mine behandlede godkendelser. Her kan du bl.a. se den kontering, du har anvendt. Det kan være nyttigt, når du næste gang skal godkende en lignende faktura. I arkiv kan du se alle dokumenter, der er godkendte og sendt til betaling. Klik på knappen Søg, og der vises en oversigt over dokumenter inden for det sidste år. Listen kan sorteres ved at klikke på overskriften i en af kolonnerne. Hvis jeg f.eks. ønsker at se leverandører i alfabetisk orden, klikker jeg på overskriften Leverandør. Det kan også være, at jeg leder efter en faktura, hvor jeg kender beløbet, og kan derfor sortere på størrelsen af beløb. Arkivet kan vises for dokumenttyperne fakturaer eller kreditnotaer. Du kan søge efter dele af leverandørnavnet, som her f.eks. sætter jeg en stjerne før ordet, jeg leder efter. Systemet finder dermed de leverandørnavne, hvor ordet indgår. Jeg vælger knappen Søg. Hvis du kender bogføringsdatoen, Visit Danmarks billedsnummer eller leverandørens fakturanummer, kan du også søge efter det. Du har nu hørt om, hvordan du logger på og får et overblik, opsætter indstillinger, anvender ikke til stede funktion, hvordan du kan se dine behandlede godkendelser og hvilke muligheder du har for at søge og filtrere i det digitale arkiv. For at lære mere, kan du se den efterfølgende e-læring om, hvordan du godkender dokumenter. Hvis du har spørgsmål til introduktion til webportalen, er du velkommen til at kontakte økonomi eller IT-drift.